Velkommen til Tiktenbyen WebTV og velkommen til et attraktivt erhvervsområde i vækst med plads til din virksomhed. Tiktenbyen er strategisk placeret lige midt i Danmark. Tæt på alt, men langt fra dyrt. Grundpriserne og omkostningerne til byggeri er nemlig generelt lavere på Fyn end i resten af landet. Og lige nu ligger prisen på jord i Tiktenbyen for kun 150 kr. Per kvadratmeter. Når du køber en grund i Tiktenbyen, kan du være sikker på at få en god og problemfri handel. Du får tilknyttet en fast kontaktperson fra Erhvervskontakten lige fra det øjeblik, du overvejer at etablere din virksomhed i Tiktenbyen. Erhvervskontakten hjælper dig igennem hele processen, fra første kontakt til dit byggeri står færdigt. Erhvervskontakten er også din indgang til det offentlige Odense. De hjælper dig med at indhente de tilladelser, der er nødvendige for, at dit projekt kan realiseres. De gør dig opmærksom på, hvilke forhold du skal tage højde for i processen. Og de giver dig et overblik over tidshorisonten for din byggesagsbehandling. Køb af grund i Tiktenbyen kan ske i løbet af en dag, mens selve sagsbehandlingen typisk tager mellem 4 og 6 uger, afhængigt af dit projekt. Har du fået lyst til at vide endnu mere om de ledige erhvervsarealer i Tiktenbyen eller købsprocessen, er du naturligvis velkommen til at kontakte os. Helt uforpligtende. Vi behandler alle henvendelser med 100% seriøsitet og fuld diskretion.